Trang, trangt, trange. Lige til, lige til, lige til. Let, let, lette. Problemfri, problemfrit, problemfrie. Besværlig, besværligt, besværlig. Medgørlig, medgørligt, medgørlige. Rolig, roligt, rolige. Vanskelig, vanskeligt, vanskelige. Nem, nemt, nemme. Letkøbt, letkøbt, letkøbte. Svær, svært, svære. Det føles som om, at dansk er sværere end svensk. Det føles som om, at dansk er sværere end svensk. Familien lever med en trang økonomi og har svært ved at spare op. Familien lever med en trang økonomi og har svært ved at spare op. Mine jeans er blevet for trange efter ferien. Mine jeans er blevet for trange efter ferien. Vi må spare, for vi er på vej ind i trange tider. Vi må spare, for vi er på vej ind i trange tider. Børnene vokser op under trange kår, hvor der er begrænsede muligheder for leg og læring. Børnene vokser op under trange kår, hvor der er begrænsede muligheder for leg og læring. Den eksamen var meget svær. Den eksamen var meget svær. Det var en vanskelig eksamen, fordi spørgsmålene var vage. Det var en vanskelig eksamen, fordi spørgsmålene var vage. Det er svært at arbejde i så trang rumænsk. Det er svært at arbejde i så trang rumænsk. Denne lejlighed er meget trang for 3 personer. Denne lejlighed er meget trang for 3 personer. Eksamen var besværlig, fordi der var mange tekniske problemer. Eksamen var besværlig, fordi der var mange tekniske problemer. Det er svært for børn at udtale lyden S. Det er svært for børn at udtale lyden S. At lære dansk på egen hånd er besværligt, fordi der ikke er nok gode ressourcer. At lære dansk på egen hånd er besværligt, fordi der ikke er nok gode ressourcer. At lære dansk er vanskeligt, fordi udtalen er kompliceret. At lære dansk er vanskeligt, fordi udtalen er kompliceret. Familien levede under trange kår. Familien levede under trange kår. Den sværeste del af at lære dansk for udlændinge er ordforråd. Den sværeste del af at lære dansk for udlændinge er ordforråd. De klarede sig igennem mange trange tider sammen. De klarede sig igennem mange trange tider sammen. Det er en letkøbt kritik. Du har ikke undersøgt sagen ordentligt. Det er en letkøbt kritik. Du har ikke undersøgt sagen ordentligt. Den gamle mobiltelefon er ret simpel efter nutidens standarder. Den gamle mobiltelefon er ret simpel efter nutidens standarder. Instruktionerne til at finde frem var heldigvis helt ligetil. Instruktionerne til at finde frem var heldigvis helt ligetil. Væggen er malet i en rolig grå farve, der virker afslappende. Væggen er malet i en rolig grå farve, der virker afslappende. Dette ler er meget medgørligt for en nybegynder. Dette ler er meget medgørligt for en nybegynder. Han forblev rolig, selv da flyet ramte turbulens. Han forblev rolig, selv da flyet ramte turbulens. Sejren var desværre lidt letkøbt, da modstanderen ikke mødte op. Sejren var desværre lidt letkøbt, da modstanderen ikke mødte op. At samle dette IKEA-møbel var nemmere, end jeg troede. At samle dette IKEA-møbel var nemmere, end jeg troede. Der var kun en let brise, da vi var ved stranden. Der var kun en let brise, da vi var ved stranden. Kufferten er meget let,
så den er god at rejse med. Kufferten er meget let, så den er god at rejse med. Hvis du læser manualen, er opgaven faktisk ret let. Hvis du læser manualen, er opgaven faktisk ret let. Installationen af den nye software var helt problemfri. Installationen af den nye software var helt problemfri. Vi har haft et problemfrit samarbejde i mange år. Vi har haft et problemfrit samarbejde i mange år. Bilisten kørte med en rolig og jævn hastighed. Bilisten kørte med en rolig og jævn hastighed. Til frokost fik vi en let salat, så vi ikke blev tunge. Til frokost fik vi en let salat, så vi ikke blev tunge. Hun har en nem måde at forklare komplekse emner på. Hun har en nem måde at forklare komplekse emner på. Til mødet lavede jeg en simpel præsentation uden for mange effekter. Til mødet lavede jeg en simpel præsentation uden for mange effekter. Vores nye kollega er nem at samarbejde med. Vores nye kollega er nem at samarbejde med. Opskriften på pandekager er meget ligetil. Opskriften på pandekager er meget ligetil. Han er altid meget ligetil med sine meninger. Han er altid meget ligetil med sine meninger. Han gav en simpel forklaring på, hvordan man løser problemet. Han gav en simpel forklaring på, hvordan man løser problemet. Jeg elsker at bo på landet, fordi det er så roligt her. Jeg elsker at bo på landet, fordi det er så roligt her. Vores rejseplan måtte være medgørlig, da vi rejste i lavsæsonen. Vores rejseplan måtte være medgørlig, da vi rejste i lavsæsonen.